At camping altid skal være sort, hvid, grå, blå og brun, det har Detlef gjort op med her til sæson 2016. Kig lige bag ved mig på de her farvestrålende campingvogne. Til C-Trans-serien kan du få en stylepakke, som gør, at du kan få din campingvogn i nogle helt specielle farver. Og du kan se to af dem bagved her. Der er den gyldne, som hedder Sunrise her, og så er der den blå. Og så findes der også en i en mintgrøn. Farverne er simpelthen ført igennem, også indvendigt, så de får et super lækkert, spændende, interessant design, der tiltaler meget det unge publikum. C-Trend fås i 6 forskellige indretninger, så det vil sige, at der er faktisk alt fra den perfekte rejsevogn til 2 til familievognen med køjer. Der er rigtig mange muligheder at vælge imellem. Hvis man kigger på det indvendige design, så er det et enkelt design, der er helt rene linjer, og der er sat nogle flotte kontrastfarver ind, som gør, at vognen er rigtig elegant at se på indvendigt. Detlef er jo kendt for at lave kvalitetscampingvogne, og det er jo ingen undtagelse med den serie her. Der er for eksempel sådan noget som GFK-tag, som gør, at sådan noget som haglskader eller nedfaldende grene og den slags, det kan altså ikke lige skade din campingvogns tag. C-Trend Style-serien her, den skiller altså vandene lidt, fordi mange af dem, der godt kan lide klassiske campingvogne, synes jo måske, at de her er for farvestrålende. Men til gengæld, børnefamilien og de unge og trendy, de synes jo, at det er rigtig, rigtig lækkert, at den ikke er brun eller mørkeblå eller grå, og den har de her smarte farver. Og at farverne er ført igennem ind til det indre af campingvognen, hvor der også er de her rigtig flotte, rene, moderne linjer. Campingvognen indeholder alt, hvad man skal bruge. Der er koldt og varmt vand, der er selvfølgelig et toiletrum, der er håndvask, og der er et køkken med masser af plads til dit køkkengrej. C-Trend Style-serien, den tiltaler dem, der godt kan lide det farverige liv, godt kan lide det fart over feltet, og at skille sig lidt ud. Men nu er det jo faktisk ikke den eneste campingvogn her på messen på Detlef stand, som skiller sig ud. For de har faktisk en anden en med, som på ingen måde ligner den her, men også skiller sig ud. Nu talte jeg om, at C-Trend Style-serien, det var for dem, der godt kunne lide at skille sig ud. Men det er den her speciel model også, fordi den er sort og hvid, og det sort-hvide er gennemført fra ende til anden. Det er en hollandsk designer, der hedder Jan de Bovry, der har fået lov til at få frit spil med at designe den her campingvogn. Og den er jo rigtig spændende at se på. Den vil også skabe opmærksomhed, når man kører rundt på gaderne eller ind på campingpladsen. Det, der kendetegner Jan de Bovrys design, det er altid, det er sort-hvid, det er krom og det er spejl. Og det er altså en ting, der er blevet gennemført i den her campingvogn også. Nogen vil måske mene, at den er meget kold og meget kubisk-agtig at se på, fordi den er meget sort-hvid. Andre vil sige, at den er super elegant. Jeg synes nok, at den er super elegant, og jeg vil sige, at det her er jo en campingvogn, hvor man har mulighed for selv at sætte sit præg på designet inden i den, fordi den er sort og hvid, der er ingen gardiner, der er kun de almindelige rollord, så det vil sige, at hvis man ønsker at få lidt mere knald på farverne, så kan man jo altid sætte en gul vase ind, eller en rød vase, eller pyntepuder, eller plæt, eller hvad man nu selv synes. Den her, den åbner op for rigtig mange muligheder. Samtidig så har den sådan en sjov blanding af lidt maritim design, og alligevel på ingen måde ligner den en båd indvendig. Den er flot, den er elegant, og den vil helt sikkert også skabe opmærksomhed. For at gøre lidt op med det her sort-hvide, som den her campingvogn jo er gennemsyret af, så er der en rigtig, rigtig sjov detalje, og det er lyset. Man kan selvfølgelig vælge at bare have det som almindelig hvidt lys, men der er også en helt anden mulighed. Uanset om du er til den farverige C-Trend Style-serien, eller om du er til designer-campingvognen her, så er det selvfølgelig muligt at købe dem her i Danmark. Du tager bare fat i din Detlef-forhandler, så kan de hjælpe dig med det.